Alex, velkommen tilbage til All The Mods 8. Undskyld, jeg har været væk et stykke tid. Jeg har fået spillet herinde, men der er sket nogle forskellige ting. Blandt andet mit helbred har det ikke så godt. Jeg vil ind til en CT-scanning i dag. Der er et eller andet galt med min boostbøtkirtel, tror jeg nok. Jeg ved ikke. Så jeg har gået og været lidt bekymret. Jeg har ikke haft lyst til at optage. Og der har været nogle andre ting også, men sådan går det. Nogle gange kommer livet i vejen. Men jeg er tilbage nu. Jeg har lavet nogle forskellige ting. Jeg har blandt andet lavet den her farm her til Essence. Og så prøvede jeg at opgradere al jorden til tier 5 farmland, altså Supremium farmland. Hov, jeg skal nok lige vise jer det lige om lidt. Jeg kan ikke komme herind. Så. Men nu kan frøene ikke vokse herinde, sidsene, af en eller anden grund. Og jeg forstår ikke hvorfor. Nu prøver jeg lige at gøre det tilbage til almindelig jord. Så her kan jeg godt plante det. Jeg forstår ikke hvorfor jeg ikke kan plante det i det røde jord her. Jeg kan få min maskine til at plante. Jeg har en maskine, der planter. Men den vil ikke plante over det hele. Der er nogle steder, den ikke vil plante. Og når jeg så får lov til det her. Nu kan jeg godt få lov til at plante her af en eller anden grund. Og så lige om lidt. Jeg har en maskine hernede, der planter dem alle sammen på en gang. Okay, jeg kan lige forklare, hvad der sker her. Her har jeg en plant gatherer. Fra Industrial Report Going. Og inde i den har jeg puttet en upgrade, der har en tier 8. Så hvis jeg viser det, så kan I se det område med en blå streg her til dem, den arbejder indenfor. Det her område her kan den høste, og det er det, den er i gang med. Og når den så høster noget, jeg flyver lige lidt vildt rundt her, så putter den de items, der er, over i den her. Og herinde har jeg sat nogle opskrifter op. Det her, det er en crafter tier 3, hvor den først laver prudentium her, og så laver den det her. I kan se opskrifterne herovre, og så laver den den og den. Og indholdet putter den herned, og når den har en af de røde her, de bedste, den putter den så herned, og så bliver den taget ud derfra og putter ned i den her kasse her, en Supremium Essence. Så hvis jeg putter alle mine seeds ind i den her, det er en maskine hernede, der hedder Plant Sower, altså til at så. Sådan, så kan jeg få den til at plante. Kom op og flyv. Okay, jeg tror lige, jeg åbner en her, så vi kan komme ind. Jeg slår også lige det der fra, at vi kan se det, der er ingen grund til, vi kan gøre hele tiden. Sådan her. Så nu har den forsøgt at plante over det hele, men mange af dem, de hopper af igen, og jeg forstår ikke hvorfor. Og det er sket efter, jeg har prøvet at opgradere til det her Supremium Earth her. Det røde jord her, og det gør du ved at tage det der Supremium Essence, og så bare højreklik på jorden. Og så kan du opgradere den, lige vende den der, sådan. Men de andre her, de hopper af. Og grund til at opgradere det er, hvis I kigger på den her, så kan I se, at der står tier 1, output 100%. Så kigger på den her over, så er der en secondary chance på 1%, og ellers så på 300. Nu hopper der nogle flere seeds af, så de dukker op i min hånd, fordi jeg har min money. Så dukker de op, prøv at se, de hopper op af jorden af en eller anden grund. Det skal jeg lige have fikset. Nå, men det her jord her, det giver mere, det giver flere planter. Når man høster det. Så det er derfor, jeg gør det. Jeg fjerner lige alle de her seeds her, så jeg kan lige få ordnet det jord her og gøre det tilbage igen. De her, det er Lily Pad of Fertility. Og de får ting rundt om den. Det er ligesom, du bone mealer et område rundt om. Og der skal du bruge en Lily Pad. Og så det her essence her, som er Slime Drop, Cocked Cactus, Ghast eller Creeper Drop og et Skeleton Drop. Og så kan du så lave de her Lily Pads of Fertility. Og de, I kan se, hvordan det blinker i nærheden. Det der, det er dem der gør det. De laver sådan nogle pulses, hvor de får alting til at vokse i nærheden. Ja. Jeg fikser lige det her, fordi det duer ikke. Jeg vil have min farm tilbage. Kom her, du der. Joink. Jeg skal lige se, hvor mange der er hernede. Der skulle helst ikke være nogen hernede. Der skulle gerne være tom. Ja, fordi den prøver. Hvor mange stakker har vi? Vi skulle gerne have en 4-5 stakker til at fylde hele det her område. Jeg må lave rigtig mange af de her seeds her. Jeg ser, vi har masser. Godt. Jeg fikser lige farmen. Så har jeg fået det hele tilbage igen. Lad os prøve at vande det, så det hele er vådt. Jeg har lavet en vandkande her. Det er sådan en Supremium vandkande. Fordi jeg har lavet den her farm, har jeg fået en masse Supremium. Nu har jeg desværre også brugt en masse på det her. Nu har jeg en masse af det her dirt, jeg ikke kan bruge til noget som helst. Jeg kan lige putte det tilbage i mit system. Der er den der væg. Sådan. Jeg har lavet nogle forskellige ting i Supremium. Jeg har lavet noget armor her, og jeg har faktisk puttet et flight module her på. Så jeg kan rent faktisk flyve nu, også selvom jeg ikke har min jetpack på. Så selvom jeg slukker min jetpack, nu kan I se derovre til venstre, så jetpack off. Se hvordan jeg skifter den. Så har jeg nu Creative Flight. Det er ikke ret hurtigt, men det er rart, når du skal bygge eller finde eller et eller andet. Men jeg bruger mest min jetpack.
Nå, nu har jeg fået lavet det hele om til almindelig, helt almindelig farmland igen. Lad os prøve at se, hvis vi putter de der seeds ind, om den så rent faktisk kan plante dem den her gang. Okay. Altså, hvorfor vil den ikke plante der i midten? Eller det kommer måske nu. Sådan. Okay. I kan se ligesom de her streger. De her blå streger, den ligesom tager. Nu hopper de op igen. Hvorfor hopper de op? Nu har jeg 18 i hånden. Jeg skal ikke have 18 i hånden. Jeg kan ikke få lov til at plante her. Jeg forstår ikke, hvad der er sket. Der er lige kommet nogle updates før. Så det kan være, det er noget med nogle updates at gøre. Fordi det her, det duede i går og i forgårs, så for 3 dage siden, der duede den farm her. Og i dag, da jeg logger på efter at have opgraderet, så duer den her farm ikke længere. Det er irriterende. Nå, men den her vandkande her, den vander i et meget stort område. 11 gange 11, tror jeg nok. Ja, 11 gange 11. Og den vander hele tiden. Jeg skal ikke engang holde højre knap nede her. Jeg kan bare gå rundt med den i hånden. Og det vil sige, at jeg kan også gå AFK. Og det har jeg gjort nogle gange, da farmen virkede. Så kan jeg stille mig hernede. Bup, lad os prøve at se. Fordi hvis jeg stiller mig hernede og kigger på den her, og klikker herop, så kan I se, hvor hurtigt det går, at den høster og sår, og det er fordi, at jeg står og vander den her. Så lige nu, så vokser der helt vildt meget Supremium derop. Eller ikke Supremium, det første er det. Men det bliver lavet om til Supremium af den her maskine her. Ja, se. Men der er et eller andet galt med den farm her. Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke vil så nogen bestemt sted. Det her, det der, det er glowstone. Der er masser af lys herinde. Meget underligt. Nå. Lad os droppe det for nu. Ja, jeg har lavet den her farm, som sagt, fordi jeg skal bruge en masse af det der essence der. Jeg kan lige tage det her med. Og så med det essence har jeg lavet en masse af de her dyes. Kan I huske, vi lavede dyes? Vi lavede sådan en color dye sidste gang. Og siden der har jeg lavet alle de her, der er stone, og hvad står der heroppe? Wood, tror jeg nok. Og det der, det er vist dirt. Jeg tror, det er dirt seeds. Hvis jeg højklikker på kanten, så kan man kigge herind. Ja, dirt essence, wood essence. Og det her, det er ice. Og alle dem her, dem kan man bruge til at lave mange forskellige ting. Deep slate essence. Og der er air, og så videre, så videre. Jeg har en masse gode ting her. Jeg tror nok, det her, det er... det er fire. Det her er dye essence. Det var den første, vi plantede. Og det kan du simpelthen lave så mange ting. Ja, så på hvilket tidspunkt, hvor du skal bruge noget dye, så kan du bruge det her essence her til at lave det. Så du skal aldrig mere lede efter blomster og sådan noget. Det er derfor, det er så fedt at have. Så har vi noget redstone essence her. Og med det, der kan vi bare tage det der essence ud. Det var ikke redstone essence. Det var det her. Og så tror jeg nok, vi bare gør sådan. Ja, se. Og så er den der ene stak. Der har vi nu fået 1,5 stak redstone. Det var ret cool. Og det har det sammen med lapis og med, hvad er det her? Det er obsidian, vi får på den her måde. Og jeg tror, det her det er quartz. Surface quartz. Og det her det er almindelig quartz. Nether quartz. Blaze, tror jeg det her. Nej, det er gold. Og det er godt, fordi jeg mangler gold hele tiden. Så det var faktisk med vilje at lave det her. Hvordan får vi sådan her? Så jeg får en 1,5 stak guld af en hel stak af dem der. Jeg har lavet diamanter. Jeg har ikke prøvet at bruge dem, men det er første gang, jeg høster dem. De har fået lov til at stå og køre et par dage her. Hvordan skal man bruge måske alle sammen? Ja, okay. Så fik vi 7 diamanter ud af en stak af dem der. Og den sidste herhen, det er... fuel effect. What? Heats up furnace twice as much. Hvor kommer den fra? Folk er forvirret. Hvor dukket den der fra? Jeg er meget forvirret lige nu. Nå, den sidste her, det er netherite. I så, hvor nemt det var at skaffe, men... Skal vi have hul i midten? Ja, det skal vi sådan. Men nu kan jeg simpelthen bare vokse det her. Så det er rigtig fedt. Så har jeg lavet en mineral seed herovre, fordi det skal man bruge til nogle bestemte ting. Det er et bestemt træ. Og herover har jeg lavet... nu får vi også æggen. Jeg tror lige, jeg slår den her fra, fordi jeg suger alting til mig sådan. Her har jeg lavet noget, der hedder Experience Seeds. Dem her. Hvordan bruger man dem? Er det rundt sådan her? Ah, og hvad så det der? Hold op, slip. Droplet. Hvad kan jeg bruge dem til? Dem kan jeg putte i flasker. Okay, og så kan jeg drikke dem, eller hvad? Eller bruge dem til et eller andet. Jeg kan smide den derover til hønsene. Sorry. Nå, men ja, det er Experience på et tidspunkt, jeg skal nok bruge dem. Så jeg såede dem bare, da jeg så dem. Det er en god måde at gøre de her ting på. Ja, og alle de her seeds har jeg lavet her.
Og det samme, den der Flight Augment har jeg også lavet derovre. Altså, så tror jeg ikke, jeg har lavet andet. Jeg har samlet en masse XP op. Vi har 176 levels derinde. Jeg har lavet det her armor her. Jeg har kun puttet mending på det, fordi det er ikke unbreakable. Og så har jeg puttet flight upgrade på den der. Se, det er den her. Og der skulle jeg også bruge Supremium, og så har jeg slået nogle weatherbusser ihjel også. Og det gør jeg bare nede i end, nedenunder portalen dernede. Så jeg lavede den der farm, og jeg har lavet en masse af de her bær. Og ellers så tror jeg bare, at jeg har skaffet ressourcer, minet og høstet og minet, og bare sådan spillet herinde stille og roligt, uden at gøre en hel masse. Men der er nogle ting, hvis vi lige skal gøre, det vil jeg lige gøre klar til. Jeg har først også lavet de her, hvad hedder de her? Oldemodium seeds her. Og der skulle jeg bruge en masse af de her Oldemodium, så det grindede jeg også rigtig meget efter, det er det første. Så nu har vi det her seed, og det står og producerer, og det ryger herop. Og lad os prøve at se. Jeg ser, vi får kun nuggets ud af det. Så den skal køre i lang tid. Den har kørt i en 3-4 dage, men nu får vi nuggets ud af det her. Og dem kan vi så lave om til ingots. Ja, okay. Så det skal jeg nok automatisere, men for nu satte jeg dem bare lige i gang. Jeg blev nødt til at bruge den her Phytogenic Isolator her. Fordi hvis du bruger dem her, og putter dem i sådan en crop box her, der skal du have det her Magical Soil hernede, og der skal jeg have Insanium Block og Dragon Scale, og Insanium Farmland, og det havde jeg ikke på det her tidspunkt. Så jeg byggede den her, den er ikke så svær at lave. Fordi den kan tage imod den skal bare have vand, og så giver jeg den bone meal, så går det lidt hurtigere, men du behøver ikke bone meal. Jeg har to andre her om også, til Vibranium, som er nummer to, og også til Unobtainium her. Så jeg har fået dem alle tre til at sætte op, og de kører bare med de her Phytogenic Isolator, og så står de bare og hygger sig og laver det der til mig, så jeg behøver ikke grind det så meget mere, det er rigtig fedt. Mending, som jeg har på nogle af mine ting, det har jeg faktisk fået herop. Jeg har taget mange af mine de her villagers her, og så har jeg lavet sådan ligesom villager trading ting her. Jeg har ikke fået bundet ret mange af dem, men når jeg finder en, der er god, her fik jeg Infinity på min bue hernede, endelig, og mending. Af en eller anden grund, så kan jeg både putte Infinity og mending på den samme bue i den her modpack, det er fedt. Og så låser jeg dem bare, og den her, den har mending til 28, og prisen er ligegyldig, fordi jeg har simpelthen så mange emeralds. Men der er måder at få prisen ned på og sådan noget, men på et tidspunkt skal jeg have fundet alle de gode enchants, sådan så jeg kan få gjort mit armor bedre her. Okay. Hvordan går det her? Det går fint. Hør, de her kabler her fra Mechanism, de kan holde en masse strøm i sig, så hvis I kigger her, så er der 72 millioner FE i kablerne. Derfor hvis den her den bliver tømt herned til, så vil den øjeblikkeligt blive fyldt op igen, fordi alt det strøm, det er i kablerne. Det er rigtig fedt, at kablerne holder så meget. Noget, vi skal prøve at lave i dag, det er noget, der hedder Charms. Jeg har lavet noget, der hedder et Charm. Okay, den har jeg ikke taget på endnu. Charm. Den her, jeg har lavet noget, der hedder Charm Belt. Og det kan du putte på, hvis jeg højre klikker i luften, så kan du putte Charms herind. Og Charms, det er nogen, der gør, at monster ignorerer dig. Så hvis vi prøver for eksempel at lave en skeleton charm, så skal vi bruge de her charm fragments. Det er flint og nogle knogleting. Og til det formål har jeg faktisk sat en skeletspawner ind her. Og taget alle de andre spawner ud. Der er en blazer og en skelet derinde, og de er begge to langsomme. Sådan. Men det er fordi, jeg skal bruge dem her. Sådan. Og jeg ved ikke, om jeg skal bruge nogle knogler. Jeg lægger til noget mere op. Så ja. Og her jeg har flyttet den her maskine herover, hvor jeg kan spawne ting. Bare et lille rum her nedenunder, så jeg ikke skal gøre det deroppe på græsplænen. Okay. Så lad os putte de der ting ind i. Og så sige, at vi skal lave en skeleton charm. Så skal vi have 6 af dem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den der. Og så har vi fået lavet den første charm. Sådan. Så har vi en zombie. Der skal vi lave det her. Zombie fragment skal vi have. Okay, det kan jeg ikke crafte her. Det skal jeg få. Component of Zombie Charm. Jamen, hvordan får jeg den? Det må være en, den dropper. Der er nogle af monsterne, der dropper de der fragments, og der er nogle af dem, der skal craft. Lad os se. Så er det Cave Spider. Kan vi craft den? Det kan vi godt. Jeg mangler en Potion of Poison, så det må vi vente. Hvad med Spider Charm? Kan vi lave den? 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det kan vi ikke. Vi skal have flere af de der jelly, de der ting, som spideren dropper.
Okay, den kan vi ikke lave. Hvad har vi? Enderman charm, kan vi lave dem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kunne vi godt. Enderman. Og så de her charms her, dem kan vi putte i bæltet. En creeper. Kan det craftes? Det kan. Jeg har ikke nok af de der catalyzing. Har jeg nogen af dem hernede? Nej, det har jeg ikke, fordi jeg har ikke en creeper. Jeg har en creeper spawner, det kan være, jeg skal sætte den op. Eller en guard spawner, den kan også droppe dem. Okay. Wither skeleton. Dem kan vi måske... Oh, det er den forkerte ting, jeg trykker på. Kan vi craft den? Nej, det skal vi bruge de her wither rib. Okay, så jeg skal nok nogle flere wither skeleton. Blaze, den kan vi i hvert fald godt lave. Og det her, det gør, det er, at de her monster, de ignorerer mig fremover fuldstændig. Det er som om, jeg ikke eksisterer i verden. Witch, der skal vi bruge de her hatte. Kan I huske, jeg snakker om, at vi skulle bruge mange hatte på et tidspunkt. Det er til den her charm. Okay, men nu fik vi lavet tre charms. Vi kan lave nogle flere senere. Så kan jeg så tage mit charm belt, og så kan jeg shift dem her ind i. Og der er plads til alle sammen. Der er rigtig mange charms herinde. Se, hvor er de henne? Alle dem her. Alle de her. Og de kan alle sammen være inde i det her bælte her. Okay? Og så kan vi så tage bæltet på. Der er plads til det her et eller andet sted. Der er en belt slot. Jeg kan ikke huske, hvor den er henne. Hvad er det der? Okay, det er noget, der ikke virker. Magic book, heart and bracelets. Til der er plads til nogle charms her. Jeg tror nok, det er den her. Ja. Så mister jeg to hjerter hernede. Det er sådan en af de der artefacts. Men jeg vil hellere have den der på. Okay? Så smider vi den der artefakt derind. Og nu havde vi i bæltet, der havde vi Blaze i hvert fald, der skulle ignorere os. Der løber en lille zombie pigment dernede. Så hvis vi går herind, prøv at se, jeg mener, jeg havde et fortress. Havde jeg ikke dejt lige derovre? Hvem? Ej, hold op med det, gå væk. Ja, der skulle være nogle blæs lige herovre. Whoop. Og wither skeletons. Han faldt ned. Hold lige op med det der. Tak. Men jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde en blaze. Vi skal lige have den der slå til. Okay, jeg fik ikke nogen af de der... hvad hedder de? De der ribs der. Se her er de her blazes. Jeg kan tage den der nu, men de ignorerer mig fuldstændig. Også selvom jeg slår på dem. Hvis jeg slår bare ham, bare sådan... Fuck. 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 Han er ligeglad. Han ignorerer mig. Og derfor er det godt at lave de her charms her. Specielt med de her monster, du løber ind i hele tiden i oververdenen. Skeletter og zombier og edderkopper og hekser og endermænd og alle de der. Så du bare kan ignorere dem. Så det var bare lige det, vi vil vise. De der charms der, de er rigtig gode. Skal vi lige finde på noget andet? For et den update, der var for et par dage siden, den ændrede alle de her... det her apotheosis her. Det har fuldstændig ændret alle de her... gems og sådan noget, så jeg ved ikke, hvad noget som helst er længere, eller hvad alt det her det betyder. Jeg kan nok regne ud, at den her kan puttes ind i chestplates, heavy weapon leggings osv. osv. Men, jeg ved det ikke, jeg synes det var nemmere før, men det kan være, at jeg prøver at sætte mig ind i det. Men, ja, jeg vil bare lige vise det. Hvordan går det egentlig hernede? Har den droppet flere af de der seeds der, eller hvordan går det? Ja, jeg fatter ikke, hvad der sker med den her farm. Men det er rigtig irriterende. Hvor mange har den på at lade? Den har kun på at lade 3. Ja, okay. Det er lidt ærgerligt. Nå, sidste gang, der var der nogle ting, vi ikke kunne gøre færdigt. Det ved jeg ikke, om I kan huske. Der var den her Angel Ring her. Den kunne vi ikke lave. Vi mangler... Hvad mangler vi? 4 af de her Unobtainium Block. Dem har vi. Og så skal vi have... Okay, dem kan vi lige klare. Wither. Dem der. Og vi skal have Soul Sand. Der. Så kan jeg lige prøve at vise, hvordan er det, vi gør det. I kender det nok godt. End portal room. Hallo? Tak. Herind. Oop. Jeg faldt igennem og ned i lavaen. Så er det. Det var weird. Okay. Og dem her, de burde også ignorere mig nu. Ja. De er charms, der er de simpelthen. Kan vi nakke ham her, mon? 185, 83, 81. Jeg kigger på hans health op i toppen. Hvis du slår, hvis du har en jetpack, og du slår hopper mode til, så det det der, der pellet, du skyder med, de berører dig ikke. Jeg kan ikke, selvom jeg har det der svæve mode nu, så betyder det ikke noget. Det her, det
gider vi ikke. Det tager for lang tid. Kan jeg lige slå prækker nu? Ej, jeg kan ikke slå den prækker. Sådan. Ah! For mange knapper. Hvor er jeg henne nu? Jeg skal lige herned. Okay, så kan vi tage de her to. Bup, bup. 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 Bup, bup, bup. Okay, så går vi lige herop. Vi skal bare lige have to af de her with the stars. Hej med dig. Er du? Du er også en boss. Han slår ikke igen. Lad os snakke ham. Undskyld det højt. Det var heldigvis rimelig hurtigt. Med et godt svær. Hvor blev ham der bossen af? Skred han igen? Er det ham her? Nej, det var det ikke. Og han går derovre. I kan se, de bosserne, de lyser ligesom lilla. Der er nogle stykker herinde. Sådan. Og for at slå de der bosser ihjel, der får du høre deres Supremium. Og nogle de her gule hjerter. Og det her dust her for magical agriculture dropped by the wither and the ender dragon when killed with an essence weapon enchanted with mystical enlightenment. Jeg har mystical enlightenment på det her svær aller nederst. I don't know, jeg ved ikke hvad jeg skal bruge det her til. Har det til at det til at awaken ting. Earth, air, fire og water essence. Så jeg kan awaken de her. Cool, kan jeg egentlig awaken min det her. Det er vist noget med, at jeg kan awaken det her. Oh ja, 40 af dem. Og så går det fra 24 til 29. Cool, det kan være, vi skal prøve at gøre det. Lad os lige putte de her ting. Vi putter bare det hele derind. Fordi nu kan vi vist nok lave den her. Boop. Angel ring. Ved den, der kan jeg få, hvis jeg ikke hvis jeg tager den her af, og hvis jeg slukker på min jetpack, så kan jeg nu flyve, men hvis jeg kigger ned på min hotbar, jeg tror nok, den tager XP, gør den, ikke? Ja, XP over time. Så hvis jeg flyver rundt nu, den er langsom. Så burde den æde min XP dernede på hotbaren. Det er ikke sikkert, den tager så meget. Eller... Prøv lige vent. Jeg ved ikke. Den spiser... Au, hvad var det? Ej, jeg holdt op med at flyve. Jeg ved ikke, hvorfor. Men nu vil jeg lave den, men jeg har den i min brystplade der, så det er ikke så vigtigt. Man kan også opgradere den, det plejer jeg faktisk at gøre, før jeg lavede brystpladen. Jeg skal bare have to mere, men så bruger den strøm i stedet for. Du kan lave en af de her to, det gør ikke nogen forskel, det er bare, hvor meget strøm den holder. Så ja. Men det er jo også grund til at lave den, det er, at det er den sidste quest i den her questlinje. Okay? På den her All the Modium Stars her. Ja, dem skal vi ikke lave. Men nu fik vi i hvert fald gjort den der part 2 færdig. Hvad med den her All the Modium? Er vi snart færdig med den? Og jeg skal lave combs også. Skal jeg få bierne til at lave det? Det gider jeg ikke. Jeg kan ikke lide at lege med de der bier. Ellers har jeg lavet alt det andet herinde. Det er fedt. Okay. Basic power. Det her er åbenbart... jeg har lavet nogle batterier på et eller andet tidspunkt. Er der andet? Nej, det tror jeg ikke. Så var der den her Time in a Bottle. Og hvorfor er det nu, jeg ikke kan lave den? Det tror jeg egentlig også godt, det kan. Ja, jeg skal bare lave alle de her augments her. Jamen, det er bare ligesom at lave seeds. Der er ingen grund til, at I kigger på. Men nu fik vi lavet de her ting. Hvad er det? Superior Sigil of Socketing Recipe. Okay. Så jeg kan give en socket. Så jeg kan tage hvilken som helst item. Hvilken maskine skulle det være i? Det skal være en... smithing table. Se, der er en socket dernede nu. Det gør vi ikke, men... Hvordan laver den recipe? City of Socketing. Ah, det er det der just dust, vi får, om vi smadrer dem. Den der har den der... Jeg tror, jeg har alle de her ting her. Det der gem dust, der har jeg her. Et eller andet sted. Der. Det er jo spændende, kan vi vide, det her er for noget. Recipe. Infusion chanting. Superior. Okay, så jeg kan
level 70. Men vi kunne lave den der og se, hvad den gør. Okay, hvad gør den? Max socket supplied. Hvad siger den her? Max socket supplied 4. Okay. Så hvis man gør det der og laver den superior, så kan man få 4 i stedet for. Så kan jeg lave min egen socket og putte i min våben. Det er for vildt. Så skal jeg have en masse speed i det. Jeg går rundt med den her. Jeg kan slet ikke tale lige nu. Jeg går rundt med den her hat stadigvæk. Der er lavet guld og går i stykker hele tiden, fordi den har 40 durability. Men jeg har den på, fordi den har speed. Så hvis jeg tager den der af. Jeg er frygtelig langsom uden det der. Jeg kan slet ikke håndtere det længere. Hvor er min hat henne der? Så jeg lavede hele sættet. Det ser ført meget fedt ud. På nær min halster og min halsterklæde. Kan jeg egentlig ikke bare lige slå det fra? Lad os lige køre ved toppen her igen. Slå den der fra og den der. Hey, så kan man se, at jeg har stadigvæk min kitty sutsko på. Men det er meget fed armor. Den anden, den er endnu federe, synes jeg. Det er der ingen tvivl om. Hvis vi prøver at tage den på. Den ser endnu mere cool ud. 4. Lad os prøve at sammenligne de her to brystplader. Den giver 9-5-5. Og den giver 10-3. Så den har bedre armor, men ikke så meget toughness. Men den har flight. Og det er egentlig derfor, jeg lavede den, fordi jeg kunne flight, før jeg fik den der ring der. Okay. Men jeg tager lige den der hat på igen, fordi jeg kan godt lide at have fart på. Men nu kan jeg lave min egen socket. Det er for vildt. Jeg har taget ind i mining dimension her, og vi er lige her. Vi er omkring Y100, I kan se. Det er den her dimension, hvor vi starter op i 255, og den fortsætter ned og bliver til nether og til end. Jeg ved ikke, om I kan huske det dernede. Men jeg opdagede noget forleden dag, så hvis vi tager vores Allemodium site, og jeg slår den til herinde, så prøv at se. Alle steder herinde, så hvis I ikke kan finde det, Allemodium, hold det op. Nether dimension Y100. Jeg har ikke mine ret meget det der, fordi jeg mangler det ikke lige nu. Men jeg var henne kig, jeg skulle have noget andet, jeg kan ikke huske, hvad guld, tror jeg. Og der så jeg det der. Jeg vil lige prøve at se. Jeg fløj et lille stykke væk fra, og okay, hvor er mine ting? Den er derovre, okay. Jeg fløj et lille stykke væk for at grave et hul. Men jeg vil lige prøve at se herhen, der havde vi også lavet et hul. Mener jeg. Jeg vil lige se, om det her er stadigvæk det samme. Og så sat den her op herinde, fordi der er simpelthen så mange års herinde. Den er helt fuld. Ja, okay, det må jeg se på senere. Miner den så stadigvæk? Nej, den stopper med at mine. Okay, det er cool nok, så vi går ikke glip af ressourcer. Lad os prøve at flyve ned til Y100 her, hvis vi kan. Og så se, om der er det her Allemodium dernede. Fordi det var da helt vildt. Så meget der var der ved Y100. Du skal lige gå væk. Den her efficiency 8 eller sådan noget, så jeg instant mine, mens jeg løber. Det er lidt skørt. Okay, vi skal lige ned i det mørke. Se, her kommer de. Det er da for vildt. At det er så nemt, og jeg kan jo heller ikke vane mine det her længere. Det er også stoppet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke længere kan vane mine de her unobtainium. De her specielle ore kan jeg ikke længere vane mine. Men der var der noget lige der. Der er også noget der. Og der. Hold da op. Okay. Fremover, hvis I skal finde Allemodium, så skal I finde det herinde. Wow. Jeg vil prøve at lave noget af det der Awakened Supremium her. Og det er noget med, at jeg skal have en blok i midten, og så de her rundt om. Sådan. Og så skal vi have de her rundt om. Vi skal have 4 af dem. Var det ikke sådan? Og man vil så ikke sætte dem i en speciel rækkefølge. Det var mig, der huskede forkert. Du kan bare gøre det, som du vil. Mange af dem her skal vi have på. Hvordan putter jeg 10 på? Jeg forstår ikke, hvordan jeg putter 10 på. Vi skal have Awakening Altar. Okay, det er et helt andet altar end det her. Det er det derfor. Okay. Jamen, så skal vi da ikke bruge de her ting lige nu. Jeg skal lave et andet altar, kan jeg godt se. Awakening Altar. Det har jeg slet ikke lagt mærke til, at det var et andet lidt. Essence Vessel, Awakening Pedestal, Soulstone og orange uld, det kan vi i hvert fald godt klare. Soulstone og det samme igen. Og hvad er det her?
Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan lave det her. 2 sekunder. Nå, hvordan fungerer det her så? Lad os prøve at se. Alderts. Jeg har lavet de forkerte. Ah, det er nok fordi, nogle af dem kan holde flere end én ting. Så jeg skal bruge 3 mere af dem her. Dem her. 1, 2, 3. Så kan vi lægge det der ind i. Okay. Og så er det sikkert det samme som før. Den der, og så skulle vi have 4 af dem her. Hvordan må vi gøre det? Skal de så på... Ja, det ser ud som, de skal på dem her. Og hvad var det så mere, vi skulle have? Skulle vi have 10 af hver af de andre her? Okay. Hvad nu, hvis jeg bare klikker med en hel håndfuld? Så tager den dem alle sammen. Okay, så vi skal bare have 10. Okay. Ah, Fire Essence, det er den måde. Okay. Hvad nu, hvis jeg bare putter for meget i? Bruger den så det hele, eller hvad gør den? Nu har jeg en del af det, så vi kan lige prøve. Se, hvis man nu ikke har helt styr på det. Og så skal vi have en lever. Ja, nu gør den i hvert fald et eller andet. Lad os se, om den tager det hele af det blå her. Eller den kun tager 10. Den tog 10. Cool. Awaken Supremium Block. Okay, så skal jeg så putte det på her. Og så kan vi opgradere det der. Så vi skal have noget mere af det her. Det har vi masser af. Dem her. Der skal vi bruge... vi skal lige skille den her blok ad. Sådan. Og så sige U. Og så skal vi lave 2 af dem her. Jeg trykker hele tiden på de forkerte knapper. Jeg beklager, der er så mange knapper. nej, det var ikke den, jeg ville. Jeg ville trykke på U på mit svær, og så ville jeg trykke på den der, og så ville jeg trykke på dem her. Og hvad mangler jeg? Mangler der ikke noget her? 2 af dem, ikke? Jo. Og så U og den der, og så skal vi have 2 af dem. Det kan være, vi ikke har flere. Ej, vi har flere af dem der. 2 af dem. Og hvad skulle jeg ellers bruge? Og så skulle vi bruge masser af det der, okay? Så hvis jeg putter mit svær, hvad har vi på det? Der er en masse ting her. Lad os se, om vi mister det. Så må jeg putte det på igen. 2 af dem her. Og 2 af dem her. Og mere vand. Og har vi ild her et eller andet sted? Nej, det har vi ikke. Den gule har vi. Den gule. Er. Den grønne mangler nogen. Den der. Og så den sidste herovre. Hvad er det? Det må være den. Blå. Nej, blå, grøn, gul. Vi skal have den røde. Rød. Gør. Ja, fedt. Okay, så den ved, når der er nok, så den gør et eller andet. Jeg har aldrig awakened noget som helst før. Nu er det 29. Okay, men alle de der mange enchants, der var på, dem må jeg putte på igen. Men nu er det blevet endnu bedre. Og jeg kan sikkert gøre det samme med den her testplate her. Jeg ved ikke, hvad gilding det er. Jeg ved virkelig ikke, hvad gilding det er. Gilded. Det kan man gøre med den her ting, som du kan craft. Jeg ved ikke, hvad den gør. Men her, det er nøjagtigt det samme. Og så bliver den 10-3, går den til 12-3,5 og knockback. Set bonus plant growth AOE. Wow. Jeg tror, jeg skal awaken alle dem her. Det kan jeg sagtens gøre. Jeg har masser af alle de her ressourcer. Det tror jeg, vil gøre mellem afsnit. Jeg skal også have enchanted det her, enchanted alt det andet her. Til det formål skal vi faktisk lave noget, der hedder endshelves. Har jeg ikke endstone bricks her? Okay. Der er mange forskellige shelves her i den her modpack. Vi skal lige lave nogle, ikke log, vi skal have plank her. Sådan. Vi skal lave nogle af dem her. Der er ikke mange, vi skal bruge. Hvis vi prøver at slå shelf her, så kan I se alle de her forskellige bookshelves, der er. Og de har nogle forskellige, så der står Eterna på den der. Det er en helt almindelig bookshelf. Det er ligesom den her. Men de andre her, de har forskellige stats. Og den, jeg laver nu, der hedder... Ja, der. Endshelf, det er en af de nemmeste at lave, og den har masser af de her forskellige... 3, 3,5 og 3,5. Der er nogle af dem, der har f.eks. 5 i en af dem. Der er en, der har plus 100 med minus 15. En B-shelf, og de gør alle mulige forskellige ting. Men ved at lave dem her, jeg prøver at lave nu, så burde vi kunne komme i hvert fald op til level 60, skulle jeg håbe.
Lad os prøve at lave 15. Det kunne vi ikke. Det er fordi, vi mangler dem der allerede. Okay. 15. Okay. Vi kan bare prøve at sætte dem her op. 2, 3. Okay. Og så enchanting. Der. Enchanting table. Bare lige lave ned dem. Boop. Og så put den her ind i. Det kan vi ikke. Hvorfor kan vi ikke det? Nå. Tag noget andet, vi kan prøve at enchant. Har vi en pickaxe herinde? Den er allerede enchanted. Prøv at lave en ny. Okay. Put den her herinde i. Aha, se, level 80 kan vi komme op til nu. Vi kan internt op til level 80. Og I kan se hernede på, hvor meget af de her Eternal Quota Arcana, I skal bruge. Se, max det 50 her. Det her er 67%, og der har vi 52%. Og hvis du vil have de her op på enten 100 eller dem, ingenting, så skal du bruge de rigtige bookshelves. Og der er nogle forskellige quests, til du skal bruge det. Jeg kan ikke huske, hvorhen de er henne. Der er nogle quests herinde, hvor du skal enchant level... Enchant Eternal level 100 og en Arcana level 100, eller ja, med 100 maxet ud her, ikke? Eller 50 i det her tilfælde. 80 levels. Det er så her, det vil være rigtig godt. Lad os se, vi skal nu have det her lapis her. Og putte det der ind i. Boop. Og hvis vi så lige går herned. Jeg skal også flytte rundt på alt det her, det er noget værre rod. Jeg skal også have bygget det hus og sådan noget, men jeg vil lige, jeg skal have noget, nogle ting på plads først, noget infrastruktur og sådan noget. Jeg begynder lidt ad gangen, sådan den der og den der, men jeg er ikke så vild med at bygge en hel masse. Nå, dem her, hvis vi skal enchant det her, så kan vi prøve at enchant nogle af de her weaponry. Vigilante 5, Fire Aspect 1, level 80. Prøv at gå ned og hente level 80 hernede. Åh, det var dem alle sammen, det skal vi ikke. Sådan, 80 levels. Det er dyrt. Og en bog. Nu vil vi få mange enchants. Nu fik vi faktisk her et eller andet. Delving into magic, goal reached. Enchanted level at item 80. Det var det, vi lige gjorde. Enchanted level at... Hvor det bare... Så vi fik alle de der tre. Okay. Men den her bog, den vil nu have en masse enchants på. Okay, den fik kun to, den her. Men ofte så får de rigtig mange enchants. Så hvis vi putter den her ind igen. Looting 3. Frostbite 3. Bane of Villagers, det er ikke så fedt. Soul Reaper 1. Knockback. Det var rigtig skidt. Looting 5. Raiders Bane. Capturing. Mat. Det er en god bog, det her. Det var level 60. Så jo højere du enchanter, jo bedre, og jo flere enchants får du på dem. Så det er godt betalt at lave et bedre setup. Så jeg tror, mellem nu og næste gang vil jeg enchant mine ting. Jeg vil prøve at se, om jeg kan awaken nogle flere ting. Den går med den her ned. Den har kørt længe nu. 49.000 cobble, 9.000 flint, 47.000 sand. Og ja, det er godt nok at have noget backup. Så ja, jeg tror, det var det for i dag. Tusind tak, fordi du så med. Igen, hvis der er noget, du gerne vil vide eller så mere om, så sig til. Vi ses næste gang. Hej hej.